der mit navn er Abdul. Til festerne på RG er jeg aldrig fuld. Jeg er en troende muslim, og det glæder min mor. Jeg er hverken nede med stoffer eller driver hår. Giv mig den bot der, man. Nej! Jeg svør, man. Giv mig den der bold, man. Nå, så kom og tag den, det. Så tag den, det bare. Hey! Hey for helvede, man. Ved du hvad, man? Nu viser jeg, hvordan man smelter fodbold. Yeah. Fuck, man, det kan komme op bedre, det der, man. Wallah, man, jeg tror ikke på dig. Wallah, jeg tror ikke på dig. Nå, man, så vis jeg fandme, hvad jeg kan, man. Giv mig den bold. Jeg giver den til dig nu, så skal du vise mig, hvad du kan, man. Men er du klar, eller hvad? Selvfølgelig, man. Så vis jeg fandme, hvad jeg kan. Så kom da. Nå, fuck du god, man. Fuck du god, man. Nu har jeg sat dig lige ved, hvordan jeg gjorde det, man. Nå, jeg så det faktisk. Der var fem detaljer på, man. Der var ikke en skid på, man. Nå, jeg gjorde det bare, man. Jeg svarer dig. Hvad sker der, mit navn er Abdul? Til festerne stander på RG, jeg er aldrig fuld. Jeg er en troende muslim. Nå, hvad fuck sker der til den bold? Nå, man! Nå, man! Fuck, sker der! Nej! Nå, fuck, man! Dødebold! Fucking dødebold, man! Fuck! Jo. Hvad fuck sker der på den bold, man? Jeg kommer hjælp. Det er en bold, ligger. Fuck, man. Jeg gider dig ikke, man. Jeg gider dig. Jeg tager bare din bold, hvad er det for dig, man? Hvor er hjælp, man? Giv mig den bold, giv. Ja, han er vel god, hva? No! Bitch! Nu viser den bold, man. Hvordan man skal spille den bold, man. Den boldløg, den viser, hvordan man spiller. Okay, så kom det. Den har underligt sat boldløg. Nå, hvad fuck sker der, man? Nå, fuck, man. Ej, man. Fuck, jeg hører den bold. Fuck, jeg hører den bold. Jeg hader den bold, jeg hader den bold. Nu skal jeg lige vise dig, hvor syg jeg er, man. Wallah, jeg står over min hjemland. Jeg var den bedste hele tiden. Jeg vinder hele chi. Jeg scorer piger hele chi. Jeg scorer point hele chi. Jamen, jeg kan ikke klare det mere. Fuck, du grim. Nå, hvad fuck gjorde det, man? Nu skal gøre det igen, eller hvad? Ja, man. Skal gøre det med to hænder? Ja. Med to hænder? Vis mig det. Nå, fuck, man. Det er fucking snydt det der, man. Gør det igen. Jeg kan snytte op på den der, ikke? Nå. Og så tager jeg den op i luften. Fuck, man. Nå, fuck, man. Øj, man. Nu viser jeg dig. Svarte, man.
skal vise dig, hvordan man gør det her. Hjemme i Ankara, ikke? Der er vi naboer, ikke? Yep. Men alligevel, jeg viser dig, hvordan man gør den her løg. Så kom, man. Vi gør det. Hvor er jeg tror, du er dårlig? Oj. Det var sgu da dårligt, man. Jeg svæver, giv mig den bold. Jeg svæver, man. Jeg tager hjem nu. Jeg gider ikke den løg mere. Det er en dødseløg. Hvem fuck har fundet på den løg? Jeg skrider. Gider ikke. Dødseløg. Dødseløg. Stavn er Abdul. Til festerne på Erga er jeg aldrig fuld. Jeg er en troende muslim, og det glæder min mor. Jeg er hverken nede med stoffer eller driver hår. Jeg prøver ikke at score de piger, som jeg omgås. Jeg bliver ikke fristet en tyst, der brækker mos. Så katja, katja, selvom du er slem, kommer du aldrig nogensinde i nærheden af mit lem. Abdul, din slemme muslim. Giv mig en is og et happy meal. Sæt de ind. Abdul, kom og tag mig. Abdul, han er gavmild. Han vil bolle dig.